Vi hørte her en egen komposition. Jeg fik helt lyst til at invitere dig ud at danse, men nå, okay. Du er ikke så vild med det, så du slap. Det kan vi gøre bedre. Tak. Ja, det kan vi gøre. Tak til Sten Christian Hansen på guitar, Morten Nielsen på trompet, Per Larsen på tenorsax, Jesper Hylgaard på kontrabas og John Neen Hansen på trommer tilsammen. Swing Stream Quintet.